Vi har om klimaforandringer, og nu vil vi gerne dele vores viden med hinanden. Kuldioxid frigives via vulkansk aktivitet, blandt andet her, oppe i atmosfæren og under vandet, hvor det også medfører udslip af kuldioxid. Og det sker blandt andet ved det midtatlantiske ryg. Kuldioxid opløses af regnvand, kan man se her, og udvaskes af atmosfæren som kulsyre. Plankton optager kuldioxid og bruger det blandt andet i deres stofskifte. De pumper kuldioxiden ned i havets overfladelag, så det ligger i havet. Og der sker en udveksling mellem atmosfærens indhold af kuldioxid og det kuldioxid, der er opløst i havvandet. Kuldioxid opløses i koldt havvand og frigives, når vandet det opvarmes igen. Så når der er varmt, vil der blive frigivet mere kuldioxid til atmosfæren. Calciumbikarbonat og kiselsyre opløses af regnvand og føres med grundvandet ud i havet, så det kommer herned. Og her bruger blandt andet alger de opløste mineralsalte til at danne skaller. Og når de døde alger falder ned til havbunden, så vil en del af dem de vil opløses undervejs, men de andre de vil nå oceanbunden, og så er de med til at danne kalkstensaflejringer. Og når en oceanisk plade og en kontinentalplade så rammer hinanden, så vil kalkstensaflejringerne de vil blive skubbet ned under jorden. Planter og træer de optager også kuldioxid og bruger det blandt andet også i deres stofskifte. Noget af det bliver frigivet til atmosfæren igen, og andet bliver pumpet ned i jorden via træernes rødder. Når træ dør, så bliver der også frigivet kuldioxid til atmosfæren, men hvis træet ligger et sted, hvor der ikke er nok ilt, f.eks. i mudder, så vil kuldioxiden trænge ned, eller så vil træet synke ned i jorden og blive nedbrudt, og til sidst så vil det så blive omdannet til kul. Man mener, at det er tilbagekoblingen med CO2 og metan, der er den, der er afgørende for istiden, for at istiderne de bliver så kolde, som de gør. Jo mindre CO2 der er i atmosfæren, jo koldere vil istiderne blive, og det vil derfor ikke smelte særlig meget. Det vil altså blive der i længere tid. Under den sidste istid, der var det på den nordlige halvkugle 2 store iskapper. Den ene var den laurentiske iskappe, som dækkede det nuværende Canada og så det nordlige af USA. Og den anden, det var den fennoskandiske iskappe, som dækkede Skandinavien, Finland og det nordlige Rusland. Der findes mange forskellige istider, både store og små. Og vi har så det, vi kalder den lille istid, som altså er en køligere periode, som har været de sidste 500-600 år på den nordlige halvkugle her. Og årsagen til den her køligere periode, den hænger sammen med en række kraftige vulkanudbrud, man har haft. Milankovic-teorien går ud på, at der er 3 vigtige variationer i jordens bane om solen, som gør, at der er forskellige solstråling om vinteren og om sommeren. Han mener altså, at jordens bane om solen styrer, hvornår istiderne kommer og går. Som sagt er der 3 variationer, og årsagerne til dem er, at jordens bane er ellipseformet, og jorden fungerer som en snortop, og at jordens hældning er 23,5 grader i forhold til baneplaneten om solen, som også er kaldet ekliptika. Den ellipseformede bane gør, at der forekommer en ændring af banen gennem 100.000 år. Og den roterende
jord medfører en ændring af banen gennem 22.000 år. Hældningen gør, at vi har årstider, og på grund af, at jordens akse vipper med en periode på 41.000 år, er hældningen ikke konstant. Det er planeternes indbyrdes tyngdekraft, der gør, at disse tre variationer opstår, og det er dem, der bestemmer, om vi får istider eller ej. Holocæn er den klimasituation, vi har lige nu. Borekerner fra Grønlands indlandsis viser, at opvarmningen i Holocæn efter sidste istids afslutning for ca. 10.000 år siden toppede omkring 5.000 år før, nu med temperatur op mod 3 grader højere end i dag. Borekerner fra Antarktis viser, at opvarmningen efter istiderne kom der før de arktiske egne og toppede allerede for 10-11.000 år siden. Desuden nåede de højeste temperaturer næppe et par grader højere end i dag. Undersøgelser andre steder regionale, relativt kortvarige udsvingninger i Holocæn. Disse udsvingninger har nogle steder været på op mod 2 grader, men de er ikke indtruffet på samme tid. På global plan har Holocæn været en meget stabil periode, og de højeste globale temperaturer har næppe været meget højere end i dag. Tendensen til arktisk klimaudsvingning er helt naturlig. Det kan måske være årsagen til en igangværende videnskabelig diskussion om den såkaldte middelvarme. Temperaturen i Grønland på vikingernes tid var højere end i dag, og det er blevet udlagt som tegn på, at også globalt klima for 1000 år siden var tydeligt varmere end i dag. De fleste undersøgelser sætter dog spørgsmålstegn ved den konklusion.